Hej og velkommen til One Take. Vi har 25 minutter til at fortælle om spillet, der er gået. Og igen er det i selskab med min kære Jens Sætter Larsen, a.k.a. Wonderwire. Konfetti. Det er skide godt. Skide dejligt, at du vil være med igen. Jamen, jeg er meget glad for, at du vil have mig med som os. Selvfølgelig. Og der er også kommet positive tilkendegivelser fra seerne, så... Det har jeg hørt. Ja. Det er jo dejligt. Det er dejligt. Det er jeg meget glad for. Det er nogle af dine følgere. Jeg var meget nervøs. Og hvis ikke dine følgere var det, så til at gøre det fra nu af. Mark, som jo normalt sidder med her, han har stadigvæk gang i noget stormester. Så det er så fint, at du kan være med, og det gik rigtig fint sidste gang. Der er også nogle e-sports-relevante nyheder den her gang. Ja. Men der er altså også alt muligt andet. Noget med streaming. Ja, jamen, det er spændende. Det er jo, har jo mange meninger. Har du det? Nej, det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Jeg har en rød kuffert, den står hernede. Ja, den er der. Og i den her hvad i øvrigt, vi har slet ikke snakket om, er det dig i dag? Jeg skal ikke et spil ja, for dig i dag. Jeg har lavet okay. Okay. Og det var det, jeg ville til at sige, det er... Jeg har faktisk svaret liggende i kufferen. Nej, det var spændende. Så kan jeg vinde noget? Det kan vi godt sige. Okay. Jeg finder lige ud af hvad i løbet af. Nå, men prøv at, hvad hedder det? Svaret ligger i kufferen her, men der ligger altså også en konkurrence til jer, seere, så der er alle mulige gode grunde til at blive hængende og se slutningen på det her program. Og sidste uge, ikke også, der er altså en, der hedder Neffet, han skrev, han gættede det faktisk på første hint, at det var Wonderboy. Er det rigtigt? Ja. For det var Wonderboy sidste gang, da du gav mig en quiz. Mm. Og så, du ved, og Neffet, han er en af dem, han sidder over på YouTube og ser det, man kan se One Take forskellige steder. Det er ligegyldigt, hvor I ser det. Alt sammen er dejligt. Klæder kærligt af. Okay. Hvad hedder det? Han har været beatbox en gang, kan man godt sige. Med effekter. Men han er sådan, han... Det er jo en tennis-quiz, det her. Så jeg tror, han er ærlig, når han skriver først hen. Jeg tror, det er Wonderboy. Er det det rigtige årstal? Jeg ved det ikke rigtigt. Han var lidt i tvivl om årstallet, men han gætter rigtigt. Det er altså sejt. Ja. Han så vundet en præmie. Han har vundet æren. Æren, tænker ære. Tænker her. Det er flot. Ja. Det er flot. Og nu skal I andre også være med på tillidsquizen. Første hint, ikke også? Mm. Det er, at det her det er også et spil, der er udgivet Sega. Okay. Det er... Sonic. Nej. Hvad kan man sige Sega, så er det Sonic. Ja. Nej, det er et spil, som er... Det er uhyggeligt. Har de for Sega? Det er første hint. Vi tænker over den, og der kan I jo byde ind her. Nå. Ja. Første nyhed, ikke også? Den ved jeg, du er lidt begejstret for. Ja. Det er den om, at Nintendo Switch rent faktisk har solgt bedre end PlayStation i 2018. Ja, det synes jeg er tjekket. Og det her det er altså tal for Asien og for USA, så vi ved faktisk ikke lige, hvad tallene er for Europa lige nu. Mm. Men må den ikke? Det minder lidt om. Jamen, det synes jeg er for vildt. Ja, har du en Switch? Ja, det har jeg. Ja. Jeg er meget, meget glad. Meget glad for den, faktisk. Jeg kommer ned til dig. Hvis du sidder også og dingler med benene. jeg er sindssygt glad for min Switch. Okay. Jeg synes, det er top sejt af Nintendo. Altså, folk havde ligesom dømt dem ude før Switchen. Det var ligesom, hvad skal Nintendo nu, ikke? Efter Wii U. Præcis. Som ikke altså, fungerer så godt for dem. Ja. Men den har solgt rigtig godt. Og det forstår jeg godt. Jeg forstår godt, den sælger godt. Ja. Altså, jeg kan godt lide konceptet. Jeg synes, de har... Kunne man høre det? Hvis ikke man kunne høre det, så væltede der nogle brædder ned. Lennart, han besvinede mig ude i bagrum. Ja, den sælger rigtig godt. Og i oktober måned, ikke også? Ja. Der havde den faktisk allerede solgt 22 millioner styks. Jamen, det og det var i oktober måned. Det er så vildt. Så gik det nok også. Tillykke. Ja, til Nintendo. Ja. Der var faktisk tre af spillene, som har solgt over 10 millioner. Over 10 millioner. Mm. Super Mario Odyssey. Mm. Den her, den er solgt mest. Zelda Breath of the Wild. Ja. Den er solgt næst mest. Ja. Eller tredje mest. Okay. Det burde solgt mest. Altså, det jeg jo så godt kunne tænke mig at sige som træner, det er bare så nyt, det er Smash Bros. Ja. Det kan godt være, det er kommet derop, men det er nok for nyt, ja. Ja, det tænker jeg der. Kunne det være Pokémon? Nej, godt bud, men det ved jeg faktisk ikke, om der er solgt. Så er det Mario Kart. Det er nemlig Mario Kart. Bum! Jeg har også den anden sag. Har du det? Ja, det har jeg. Mario Kart, det er også en klassiker. Det er sjovt. Godt spil. Et af de sjoveste racingspil, der findes faktisk. Det er genialt spil. Ja. Nå, men... Skal vi spille den dag? Ja, det kan være sjovt. Ja. En skyld med Mario Kart stream. Ja, det kunne være nogle små ret. Hvad med jer? Synes I, det her det er en god nyhed? Er Switch en bedre konsol end PlayStation og Xbox? Eller er det bare tiden? Hvad er det, der gør det? Det kan også være prisen måske. Jo. Jamen, jeg tænker, altså, jeg tror i virkeligheden, det der er det allerstørste, i hvert fald for mig, det jeg synes er det mest geniale ved Switchen, er det der med, at den, altså,
den er så portabel, sådan der er transportabel. Mm. Jeg synes det er sindssygt smart, det der med at du plukker den i din dock, og så kan du spille på fjernsynet, og så tager du den med, så kan du spille videre i bussen. Mm. Altså jeg tror det er der mange der godt kan lide, fordi at folk altså måske ikke har så meget tid til at sidde derhjemme foran fjerneren og game. Og så har de altså de her eksklusive titler, som vi lige har talt om, som er virkelig altså virkelig stærke, ikke? Zelda er et af de bedste spil, jeg har spillet. Ja. Ja, ja, det undrer mig faktisk, at det ikke er det bedste spil, jeg har med. Det er interessant. Ja. Ja. Alright, hvad hedder det? Vi skal videre til den næste nyhed, og den er... vi har noget, der hedder Ubisoft The Fucking Store. Og den her, det er nok Ubisoft The Fucking Store. Fordi at Farming Simulator, som vi har talt om nogle gange, som er et vældig populært spil, det vil altså ind og være e-sport. Og jeg tænker bare, er der måske gået sådan en inflation i det her e-sports begreb, så alle spil skal have en... Altså jeg har svært ved at se, hvordan det skal foregå. Altså ved du noget om det? Altså, det er første gang. Handler det om, er det noget på tid eller hvad? Eller du skal bygge en... Der er ikke... Altså jeg har aldrig spillet Farming Simulator, skal jeg så lige sige. Så vidt jeg ved, så er der ikke annonceret andet, end det er en 3-mod-3 turnering. Og det er en turnering, hvor der er... Altså, det lyder fuldstændig sindssygt. Det er en turnering, hvor der er 10 hold. Der får lov til at deltage. Ja. Og det er en turnering, hvor der er sådan cirka 2 millioner kroner i præmiepuljen, så det er jo flot. hvad skal man så? Altså, jeg ved det ikke. Noget med halvballer. Ja. Ved med at mælke hurtigst. Jamen, jeg ved det simpelthen ikke. Og jeg tænker bare, fordi det er også tageligt, det der med sådan ligesom, Farming Simulator. Men jeg synes, det lyder også seværdigt. Jeg vil gerne se det. Jamen, jeg vil også gerne se det. Altså, jeg synes, det lyder og godt. Tænk, hvis de gør det i sådan kulisser. Jeg kunne altså lige op igen. Ja. Kører du op igen, så du skal dingle på benene igen? Ja, sådan lidt op igen. Jeg sidder og dingle. Jeg kan ikke nå ned, jo. Nu ser det ud som om, du er højere end mig. Ja. Men nej, Farming Simulator, hvad hedder det? Af grunden til, at jeg synes, du så lidt over det, det er fordi, at det jo som udgangspunkt ikke er et konkurrencespil. Mm. Counter-Strike konkurrencespil. Mm. FIFA konkurrencespil. Altså de spil, der mange gange bliver dystet i, det er jo som udgangspunkt konkurrencespil. For mig at se, så er Farming Simulator et simulationsspil, hvor man bygger et imperium op af landbrug. Ja, det må jo være et eller andet på tid, altså man skal gøre noget hurtigere end de andre. Men jeg ved det ikke. Hvad med Euro Truck Simulator? E-sport. 2 millioner. Få din virksomhed først til 1 million. Kør din truck til Italien. Ja. Uden stop. Mest og overholde alle færdselsregler. Og overholde de der 7 timers soveregler, et eller andet. Ja. Jeg synes det. Altså. Hvad synes I? Jeg vil se det. Jeg vil også se det, og det er nok at, ja, det er det. Jeg skal se det, før jeg tror det. Ja. Jeg kan bare ikke finde ud af, om der er ligesom bare går inflation i det, og nu vil alle sammen bare have en e-sports kategori. Hej, Thomas. Ja, det tror han taler ikke sådan der. Hej, Thomas. Han taler ikke sådan der. Ja. Det er nok jeg var her. Det er mig jo. Hej, Thomas. Ja, du bliver igen. Nå, du skuespiller. Åh, jamen det... Nå, vi bliver lige lidt i e-sportsverdenen, fordi at en ting, der er sket i Danmark, det er, at DBU, Dansk Boldspil Union, de har altså meldt sig på banen, og nu vil lave et FIFA fodboldlandshold. Og det elsker jeg. Er det meget fedt? Jo, men jeg elsker det. Altså, ja. det er jo, jeg synes, det er jo et skridt i den rigtige retning. Ja. Altså, det er at anerkende e-sportsverdenen. Ja. Altså, så er det bare Dansk Idrætsforbund, eller... Vi mangler, ja. Så er det bare dem, ikke? Ja. Men DBU, det tænker jeg, er et godt skridt på vejen. Ja. Men Norge har allerede gjort det. De har blandt andet spillet en landskamp mod Frankrig. Og tanken er jo så, at sådan på verdensplan, så har alle lande FIFA-landshold, ikke? Og vi er jo de bedste. Vi? Jeg elsker, at vi kan sige vi, ikke? Ja, altså, vi. For det er ikke noget med at gøre. Nej, altså, ligesom vi er ret gode til håndbold. Selvom jeg ikke interesserer mig for håndbold. Vi er sindssygt gode til Counter-Strike. Vi er faktisk. Når vi sidder i USA, vi er ikke så gode til fodbold. Vi er rigtig gode til Counter-Strike. Ja. Ja, vi er ikke så gode til fodbold, så snakker vi ikke så meget om. Nej, men vi snakker ikke så meget. Vi har Christian Eriksen. Og vi har også Michael Laudrup. Ja, og Peter Schmeichel. Kan I huske? Michael Laudrup. Ja, Michael Laudrup. Ja, jeg var i Madrid i weekenden, og der, hvad hedder det? Der kan et sted huske Michael Laudrup. Der kan. Det er Michael Laudrup. Michael Laudrup. Michael Laudrup. Ja, det er sjovt. Det er dejligt. Det er det. We are from Denmark, we. Ja, og så bliver man stolt, ja. Men hvad hedder det? Ej, DBU, det er et rigtig fint initiativ. Jeg er sådan lidt spændt på at se, hvem der kommer på landsholdet. Mm-hmm. Hvordan de bliver udtaget. Hvem der bliver anført på landsholdet. Hvem skal træne dem. Ja. Og hvor stort det her kan blive. Er det en gimmick, eller er det noget, som kan gå ind og blive stort, tror du? Det er spørgsmålet. Altså, jeg ved det sgu ikke rigtigt. Nej. Altså, fordi man kan sige, nu er altså alle, altså klubberne har jo allerede ligesom taget de her talenter og stjerner og sådan noget til sig. Mm-hmm. Altså, så spørgsmålet er, om det er interessant nok for dem. Altså, er der prestige nok i det? Er det de gode, der vil, eller bliver det sådan noget... Altså, fordi jeg tror kun på det, hvis det er de allerbedste.
ja. Og så vil være på landshold. Mm. Og kæmper om det. Men det skal også være interessant for dem. Altså, lidt ligesom med Counter-Strike for eksempel. Altså, der har jo også været sådan noget, hvad hedder det, King of Nordic, og sådan noget, skulle kæmpe mod de andre nordiske lande og sådan noget. Mm. Men så var det jo sådan nogle lidt altså upcoming spillere, der var på de der hold, og det gør det bare mindre interessant, når de er de rigtig gode. Så jeg tænker, hvis ikke Arke og de der drenge der, de vil være på det landshold, så tror jeg ikke rigtig på det. Jeg er også spændt på at se, for jeg tænker egentlig sådan, som spiller, tænker man, det er meget sjovt lige at komme på landsholdet med en enkelt gang eller to. Men så på et eller andet tidspunkt konflikter det måske med en klubturnering eller et verdensmesterskab et eller andet. Ikke? Der skal man virkelig være god til at organisere det her, tænker jeg. Ja. Lidt ligesom man er i den rigtige fodboldverden, så planlægger man udenom Champions League og hvad nu ellers der er. Ja. Jamen altså, fordi jeg mener, i sportsverdenen er det jo bare sådan, at der er nogle ting, der er ekstremt prestige, som er VM og OL og alle de der ting, som er sådan noget, man vil vinde. Men hvis ikke ligesom man kan få opbygget det, altså det, måske man for sent ude, altså måske skulle man have været der for før. Måske skulle man have gjort det for 5 år siden. Mm. Jeg ved det ikke. Uanset hvad, så er det et fedt tiltag fra DBU. Jeg synes også, det er mega fedt. Ja, og det kan man læse mere om ind på Inside Esports, som er jo vores esports-sejt. Ja. Godt gået, DBU. Godt gået, ja. Og vi, I må meget gerne gerne med på, hvilke hold, eller hvilke spillere tror I, der kommer på, hvem bliver anført osv. osv. Er det en god idé, det her? Vi bliver lidt i esports-verdenen, fordi, og faktisk i Arkeskub, Nord. Mm-hmm. Fordi at Nord har været ude og lave et tweet i den her uge her, hvor det er ligesom... Maner til besinding. Jamen, det er så godt. Er det godt? Ja, jeg synes, det er top. Kan du forklare, hvad det er? Jamen, altså, det er jo, at de er ude at sige, at de vil gerne have, at folk taler ordentligt til hinanden. Ja. Når vi spiller computerspil. Mm. Og det er jo fordi, at i hvert fald det tweet, de selv ligesom bruger som udgangspunkt, så er det fordi, at de selv har fået en masse trusler og tilsvininger. Mm. Er det bare ikke en kæmpe sag, altså? Det er det. Men jeg synes, det er, altså... Fordi det er vigtigt. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt. Også fordi, at der er mange børn også i online gaming. Altså, og jeg mener, selv jeg som et forholdsvist voksent menneske, har jeg da også oplevet, at folk skriver sindssygt grimme ting. Altså, man sidder der live og streamer og et eller andet, og folk kommer og skriver, du er sgu da for grim at se på. Gå ud og skyd dig selv. Eller, altså, sådan noget, ikke? Ja. Altså, hvor jeg tænker sådan, ret ubehageligt. Og derfor synes jeg, det er sindssygt vigtigt, og jeg synes, det er sindssygt vigtigt også, at de store organisationer går ud og bakker op om det her. Men som de også selv er inde på, så kan de jo ikke gå ud og løfte det selv, men de kan måske være med til på en eller anden måde at starte en debat. Jeg vil gerne være med. Jeg vil også rigtig gerne være med, men hvad kan man gøre? Altså, fordi vi alle sammen ved, at der er den her lidt toxic lyd, når det er både, når man spiller Counter-Strike, men også League of Legends og alle mulige andre spil i øvrigt. Men kan man overhovedet gøre noget? Fordi ja, det tror jeg godt, man kan. Tror du det? Ja, det tror jeg godt, man kan. Fordi lige nu der sidder folk bag en skærm, og så sidder de, så kalder de sig selv for Wonderby, og så sidder de på den anden side af jordkloden. Jamen, det er rigtigt. Og der er så sindssygt mange, der har fundet ud af, der har haft sex med min mor. Nå, ja. Det er, altså, det er helt sindssygt. Hun er der omkring sig. Det har hun åbenbart til sygeladende. Også i Rusland og altså alt muligt. Ja, men det har min mor også. Ja, det er rigtigt. Det er så vildt, altså. Men det er nu ikke, det er ikke nogen, der skriver det. Det er bare... Nej, nå, okay. Møder på gaden. Det er bare sådan, det er. Okay. Nej, det har du ikke. Men altså, jeg tror, man kan gøre mange ting. Altså, jeg har jo... Altså, fordi også tale lidt om mig selv. Mm, ja, selvfølgelig. Det må du gerne. Jeg kan jo godt lide. Det kan du også. Ja, det kan du. Jamen, altså, jeg har lavet community på Twitch. Ja. Hvor jeg har inviteret andre streamere, som også gerne vil skabe fokus på det her. Ja. Og det har jeg kaldt plus one, eller plus en. Ja. Chattitude. Mm. Og handler om, at man skal have en ordentlig attitude over for hinanden, også når man spiller, og selvom der er en skærm og et tastatur imellem hinanden. Mm. Og det kan man sige, det gælder jo på rigtig mange platforme på internettet. Det er jo ligesom Facebook, ikke? Eller det er det. Andet. Men altså, men nu her primært gaming, fordi det ligesom er det, vi taler om. Men bare lige sådan for at prøve at komme med et bud på, hvad der er, der skal ske. Er det så måske det, at i virkeligheden så folk, der sidder og ser sådan noget her, og sidder og ser livestreams og alt muligt andet, at det ligesom er sådan en slags fællesskab, der siger, stop nu. Mm-hmm. Altså, når du ved, når der er en, der altid der stikker ud og skriver, jamen du er, jeg har fandme knivet din mor, eller jeg har, du er bøse, eller hvad fanden det er, der bliver skrevet ting. Fordi du ved, hvis du så sidder, eller jeg, eller hvem som helst andre sidder og siger, det kan du ikke være bekendt, så præger det måske lidt af. Måske er det ligesom sådan et fællesskab, der siger, come on, altså, det hører ikke til her. Jeg er enig, og så tror jeg også, det er vigtigt, at altså dem, som alle de her unge mennesker ser op til, altså sådan nogle som Device og Simple, altså Astralis, de store organisationer og sådan noget, at de ligesom siger, det her, det er ikke okay. Altså, så tror jeg, hvis der er nogen af dem, altså hvis der er nogen af dem, som man sidder ligesom og ser North op til. Her. Ja, præcis. Og det er derfor, jeg synes, det er sindssygt fedt, at North gør det.
Ja, så stor tommelfinger op til Norge og lad andre gøre det samme. Og så, så prøv at lade os se, om vi kan holde den gode tone og den konstruktive tone. Mm-hmm. Det er virkelig bedst for os alle sammen sidste ende. Og så er det så fucking nederen, fordi man ved jo godt, at den, der sidder der og skriver sådan noget, det er jo virkelig lidt en stakkel, som har behov for at på en eller anden måde at skulle få lidt opmærksomhed, eller score et par likes på det, eller et grin, eller jeg ved det ikke. Ja. Men lad os få en bedre tone derude. Det er et rigtig godt opbrug for Norge. Nå, nu skal vi til noget helt andet. Det er, vi har talt lidt om det før, det her med... Nej, ved du hvad? Nej, et hint. Et hint? Nej, hvor det godt. Det er uhyggeligt, det er fra Sega. Ja. Kom med det. Hvad er det næste? Det er baseret på noget, du måske kender som en film. Alien? Det er Alien Isolation. Er det et Sega-spil først? Nej, men det her det er nye Alien Isolation. Nå, okay. Jeg kunne selvfølgelig også godt lige have sagt, at det er ikke det helt rigtige svar, men nu valgte jeg altså. Ja. Kommer der nyt Alien Isolation? Det er det, vi snakkede om sidst. Det gør det forhåbentlig. Det var et godt spil. Det var nice. Ja. Det var nøjehånd. Det var mega godt. Nå. Godt nok, du gættede det. Okay, fedt. Jeg skulle give dig et svært hint. Ja. Nå, nu skal vi til noget helt andet. Vi skal til det her med streaming. Hvad er min præmie? Du får ikke nogen præmie endnu. Nå. Til sidst. Nå, du skal ligesom, det er det rigtige spil. Så kigger vi rundt på et eller andet, som du vil få her. Du må få det her. Du må få det her kopper her. Det må du få. Det er til Super Smash Bros. Der er ikke noget i, men så har du det. Jamen, så kan vi have spillet også. Du kan få det her. Nå. Streaming af spil. Vi har talt om det før. Alle vil gerne lave en tjeneste, lidt ligesom Netflix er for film og tv-serier. Bare med spil. Hvor langt er vi? Åbenbart rimelig langt, fordi at Microsoft CEO Nadella, tror jeg han hedder. Nå, han har meldt ud, at Microsoft de vil altså lave spilbranchens svar på Netflix, og de mener også, at de har biblioteket til at gøre det her. Tidligere sidste år, der annoncerede Microsoft nyheden om Project X Cloud, som så er sådan en streamingtjeneste. Det som er nyt nu her, det er, at han så har udtalt sig, men også at, at vi kan forvente at se det i år. Hvilket er helt vildt. Hvilket er ret spændende. Ja. Fordi at når det sker, så er det ret spændende at se om, hvordan det kommer til at fungere. Er der godt udbud af spil? Er der lag? Hvad er prisen? Altså der er så mange ting. Ja, der er mange ting, der skal virke, før det kan blive en succes. Ikke? Altså jeg vil sige, for mit vedkommende, jeg er rigtig spændt på at se, hvad de gør med latency. Altså ja. Hvad de gør med, at jeg sender noget data til en server, som så skal sende noget data. Altså det er jo umiddelbart super spændende, at man kan sidde på sin tablet og spille en AAA-titel. Ja. Altså det er da fedt. Ja. Men altså der er mange ting, der skal virke godt før, at det kan blive en succes, tror jeg. Altså og jeg vil sige, jeg har svært ved at se at spille som LoL og Counter-Strike og sådan noget, hvor man er ekstremt afhængig af at få hurtig respons. Ikke? Det, ja. Det kan virke. Men, så måske faktisk de der competitive spil, det er ikke det, tror jeg ikke, der fra start af. Det tror jeg ikke. Nej. Jeg tror ikke, vi er der endnu. Men måske et spil som Sea of Thieves og Alien Isolation. Alien Isolation. Altså, måske sådan nogle single player og sådan noget. Måske det kan... Jeg synes, det er spændende. Og så kommer det nok også rigtig meget an på, hvad de netop har i deres bibliotek. Fordi at helt optimalt, så det bibliotek, det indeholdt jo alle spil. Så kunne man netop spille Sumo og Odyssey. Og bagefter kunne man jo lige spille Uncharted eller et andet, ikke? Ja. Spørgsmålet er, om de kan få adgang til alle de titler? Altså, det kan de jo ikke. Nej, og det er jo den store forskel på, hvad vi kender fra Netflix og alle mulige andre, det er, at her der findes der allerede alle mulige spilproducenter, der har eksklusive aftaler med nogle forskellige udbydere. Mm. Og Netflix, de går jo ind og laver det selv, eller går ind og køber sig til rettigheder hos alle mulige forskellige. Men de er jo ikke serier og film er jo ikke som sådan forbundet til en bestemt konsol. Nej. Eller en PC eller et andet. Hvor det findes jo i spil, der er sådan en anden udfordring der også, ikke? Jo, helt sikkert. Det er ret spændende. Det er spændende. Ja. Jeg synes også, det er spændende. Og apropos det, så PlayStation Now, de har altså også meldt ud, at de kommer til Europa, og blandt andet kommer til Danmark i år. Ikke helt præcis, hvornår det sådan for alvor bliver lanceret, men der kommer en beta i februar måned, og der kan man jo håbe på, at man kan få lov til at være med og se det an. Men det betyder altså så også, at så kan du spille Last of Us på PC for eksempel. Mm-hmm. Hvilket kunne være mega fedt. Sygt fedt. Er der PlayStation-spil, hvor du tænker, jamen det kunne jeg godt tænke mig at spille på PC? Altså jeg vil faktisk sige nu, jeg fik mig jo en PlayStation i år. Ja. Og jeg har ikke spillet... Sidste år. Og jeg har ikke spillet PlayStation... Jeg har ikke haft en PlayStation siden PlayStation 1. Nej.
Og jeg primært fordi, at jeg har synes, det har været irriterende at spille med controller. Mm. Men jeg må sige, at jeg synes virkelig, at altså nu for eksempel Spider-Man. Mm. Jeg tænkte, nej, nu skal jeg så spille med controller. Jeg synes, det var sindssygt fedt at spille med controller. Altså, jeg synes, det fungerede mega godt. Mm. Hvorimod sådan et spil som Red Dead, det gad jeg godt spille med controller. Shooter. Og det er selvfølgelig også det spændende. Altså, jeg tror ikke, jeg kommer til at spille multiplayer, før jeg kan spille det på PC. Nej. Så ikke udgive det lige til PC. Og det er jo også spændende at se, hvad PlayStation Now får lov til. Eller PlayStation Now, for den sags skyld. Hvad de får lov til, ligesom at komme ind på deres bibliotek, så man så kan sidde og spille på en PC. Prisen bliver sådan cirka $10 om måneden. Hvad er det? Det er 70-80 kroner et eller andet, ikke? I danske kroner. Synes du, det er en god pris? Det synes jeg ikke er dyrt. Nej. Det synes jeg faktisk ikke, der. Hvad giver man for et spil? 4-5 kroner? Så det er 5 spil-agtigt, ikke? Ja. Er det for dyrt? Nej, egentlig ikke. Altså, alt afhængig af, hvad biblioteket byder på, ikke? Det er jo også det. Så det synes jeg egentlig ikke. Hvad synes I, PlayStation Now kommer til Danmark? Er det fedt? Og hvad håber I, at tjenesten og i det hele taget, de her streamingtjenester kan? Nu skal vi til brugerkommentarer. Smokey Joe, han skrev sidste gang. Selvfølgelig var det et super fedt one take, som altid. Okay, tak, ja, Smokey. Fordi at Jensen sagde, han kunne også synes, det var meget fedt, hvis det var et fedt one take, når han var med. Ja. Det synes han. Men det er jeg glad for. Ja, ja. Jeg tænkte sådan, okay, altså Thomas siger, Mark han gider ikke, kan du komme? Nej, jeg var sådan, ikke, altså, men det kan noget. Og det synes Smokey Joe. Ja, ja, og jeg håber også, nogle gange andre synes det. Det synes jeg også, glad. Du kan. Earthrush, han... det var faktisk meget fedt, fordi han sendte mig et link til, hvor jeg kunne se sådan de originale Warcraft-danse. Nå ja. Fordi vi talte om alt det her med de her danse her, ikke også? Jo. Og hvordan der lige pludselig er gået sport i at skulle sagsøge spil, der har en eller anden dans, man synes minder om det, man dansede på sin lokale diskotek eller et eller andet. men tak for det. Jeg tror aldrig, jeg bliver danser. Nej, det bliver heller ikke. Jeg har sgu det. Nej, det har du ikke. Det skulle kun være for en high-hack dance. Hvad med som breakdance? Jo, electric boogie og breakdance. Ja, det jeg siger altså. Prøv at se på. Rigtig ægte danser. Jeg har også set dig på et dansegulv. Ja, det har du. Vi har, okay, han vi har faktisk... Han er farlig på et dansegulv. Nej, okay, lad os lige blive enige om det. Det er kinddans i Odense. Det er sådan en ting, at det var jo nærmest første gang, vi mødte hinanden. Så dansede vi. I forbindelse med ESL. For i år, det var sjovt. Du har en speciel danseteknik. Du kunne faktisk godt komme med Fortnite. Yeah. Med monkey dance. Monkey dance. Ja, den drillede jeg nogen med. Den drillede? Du var ved at blive smidt ud på en livsvarekarantæne, for det sted var. Men forhåbentlig så stiller den lidt af med alle de her savsøgsmål, at danse i spil. Altså. Men ved du hvad? Vi skal til ugens udgivelser. Og husk lige her, som altid, at smide en kommentar til et af emnerne, eller i det hele taget, hvis I har et andet spiluniverset, vi skal beskæftige os omkring. Ugens udgivelser, det er Life is Strange 2, episode 2. Det kommer den her uge, har været måske endnu mere interessant, Resident Evil 2, som har høstet rigtig mange roser. Så har du spillet Resident Evil? Jeg har faktisk aldrig spillet Resident Evil. Er det rigtigt? Og det vilde er, at jeg heller ikke spillet Life is Strange, som jeg faktisk har hørt af et også godt, ja. Vanvittigt godt spil. Ja. Jeg har det, og jeg havde egentlig også tænkt mig, at jeg ville spille det. Kunne det være, at man sagde Wonderbar, både sin Twitch-kanal-spil? Ja, Life Strange, ja. Helt sikkert. Og måske også Resident Evil, faktisk. Ej, skal vi ikke lave et stream, hvor vi spiller uhyggelige spil? Det kunne faktisk være meget sjovt. Hvor vi sidder og skriger som to små børn. Nå! Det tror jeg. Det tror jeg også. Ja, ja. Men det måske synes jeg, Alien Isolation. Nå. Jeg har heller ikke meget tid igen, og jeg har lovet den kære kringlen, som normalt kan på det her program her. Ja, det bliver lige så langt. Ja, det bliver lige så langt. Det kan vi ikke gøre alt for meget over til. Den røde kuffert. Der er to ting. Vil du gætte på, hvad den anden ting er? Det kan vi ikke. Din syge søjer. Det her, det var... Godt, man kunne vinde det. Jeg synes faktisk, vi skal prøve at spille det her. Ja, det vil jeg gerne. Du havde ret, det var Alien, det kan, og du kan se, det var Sega. Du satte ja, det er det jo. Nej, så fordi, at i forbindelse med ESL, der havde vi en dygtig tegner forbi. Han har øvet os tegnet den her i baggrunden her. Men han har også lavet den her, vores lille maskot, der bare hedder Pixel. Og med ham... Der vil vi gerne have en konkurrence. Vi skal levendegøre Pixel, vi skal udbrede kendskab om, at den her maskot han findes nu. Og derfor sætter vi også en fin præmie på højkant fra vores kære partner fra SteelSeries. Og det man skal gøre, det er simpelthen, at man skal være kreativ omkring ham her. Det kan være, at man kan noget med noget Photoshop. Det kan være, at man kan animere ham. Det kan være, at man kan levendegøre ham på en eller anden måde. Men altså,
noget kreativt omkring den her nye maskot, der fik så vi kan få udbredt kendskabet til ham. Og så lover vi altså, at der er en super lækker pakke til den, der gør det sjovest eller bedst. Det lyder fedt. Ude og ringer, det betyder, at vi har nået lige præcis, hvad vi skulle inden for tiden. Tak, Thomas. Tak for nu, Jens. Det har været en stor fornøjelse. Tak, ja. Vi ses.